Hej, jeg vil gerne prøve at lave en video, så vi kan prøve at vise, hvordan man opretter en brugerprofil på den nye side til Kongelundsparken. Denne, adresse jeg nu taster nu, det er den midlertidige adresse, hvor du skal oprette din brugerprofil på. Og den er Kongelundsparken. .boligweb.net. Så kommer vi ind på vores hjemmeside. Så skal vi over og trykke på den grønne mand herover for at oprette os som bruger. I e-mail, der skriver du selvfølgelig din e-mail. Jeg vælger så min egen e-mailadresse. Og nedenunder, der skriver du så din e-mailadresse igen. Og adgangskoden, der vælger du så en adgangskode, som er din egen private. Og det kodeord, som du har fået oplyst fra bestyrelsen, det er GFK2770. Så taster du så dit fornavn og efternavn. Og så vælger du så dit mobilnummer. Der vælger du Danmark her, trykker et par gange på D, til Danmark kommer frem. Så taster du mobilnummer. Så taster du din adresse. Så taster du så dit postnummer. Og så taster du så Kastrup. Og land, det er Danmark. Og så trykker du opret konto. Og så er der blevet sendt yderligere instruktion. Og så lidt efter, så skulle du gerne have modtaget en mail, at du har oprettet dig som bruger. Hjemmesideadressen, den her side, Kongelundsparken, Boligweb og net, den vil blive ændret forholdsvis hurtigt inden for næste uge til Kongelundsparken. Og så vil det her blive vores nye hjemmeside, så vi vil opfordre alle til at gå ind og tilmelde sig med det samme. Det var bare en instruktion i, hvordan man oprettede som bruger på den nye side. Tak for hjælpen.